Altså det her tårn her, det har jo været brændt ned mange gange. Og en af dem, der byggede det op, det var ham Christian den 4. I ved ham kongen med klap for øjet. Og historiebøgerne fortæller sig, at han fik en granatsplint i øjet. Men det kan også godt være, at det er sandt. Men altså, fortællinger, der er blevet overleveret fra klokker til klokker her i tårnet, altså som jeg har fået at vide af den forrige klokke og som den forrige klokke, det siger altså, at det var, foregik på en lidt anden måde. Altså i dag, ville det være højt respekteret, den rigtige grund. Altså, men dengang havde det været pinligt. Det havde været enormt pinligt for ham, hvis han havde fortalt, hvad der virkelig skete. Det var mere smart at sige, at den var røget med en granatsplint, ikke? Men han var en meget fremsynet mand. Han byggede alt muligt, Christian den 4. Og han havde altså en plan om, at han ville prøve at bygge en raket, der kunne flyve op til himlen. Og det er ikke sådan noget, man bare går rundt og fabler om. Altså, fordi dengang troede de jo, jorden var flad og alt muligt, og jeg ved ikke hvad. Men altså, så derfor så påstod han, at han byggede kirketårn. Men i virkeligheden var det en raket, han ville bygge. Man bygger ikke sådan en raket alene der og tårn, så han var nødt til at indvie nogle folk i det, og blandt andet klokkeren, han var så med til det. Og da de var færdige med at bygge det, og det lignede tårn udefra fuldstændig, så inviterede han alle byens fattige folk på stuet hvidkål nede i kælderen. Gratis, under påskud af, det var kirkens vigtigste opgave, at man skulle give dem gratis mad. Og så sad de dernede i kælderen og ud gratis hvidkål, ikke? Og så da de var færdige med at spise, så spillede de noget orgelmusik for dem, og så sad de dernede, og sådan noget stuet hvidkål, det udviklede altså gas i maven, ikke? Så de sad dernede, og så sev der sådan nogle, diskret nogle små fiser ud, så det blev fuldstændig fyldt med gas dernede. Og så lukkede han dem ud af en side en gang til sidst, så gassen blev inde i kælderrummet. Og så ved totiden, så var det så, at han ville sende raketten afsted. Han havde eksperimenteret lidt med prutter hjemme ved kaminen og fundet deres eksplosive kraft. Og nu skulle der bare rigtig mange prutter til. 743 mennesker, der prutter hvidkål. Det er meget gas. Og så der ved en totiden, der stod Christian den 4. og klokkeren, altså uden for nøglehullet. Og så ville de sende den afsted. De havde sat en hollandsk grønhandler op i toppen af spiret. Han skulle sendes ud i rummet og tage notater. Om hvordan det var deroppe med stjernerne og sådan noget, hvis det var, han vendte levende ned. Han var straffefangen, fordi han havde solgt nogle gamle kartofler, der havde ligget i vand, og så ville han blive benådet, hvis han gjorde det, lavede den der opgave der, ikke? Og så han valgte selvfølgelig at tage turen til himlerne. Men altså, så smed klokkeren tændstikken ind, og så skete der ikke rigtig noget, og så kiggede Christian IV ind igennem nøglehullet, og så eksploderede det, og så røg hans øje. Og spiret røg selvfølgelig ikke op i himlen, altså tårnet knækkede bare af, røg ned og smadrede resten af kirken. Og hollænderen så man ikke mere til. Men der er løbet mange historier om, at han faktisk nåede til Holland. Han gik rundt dernede og blev kaldt den flyvende hollænder. Ja, det. Altså i dag ved man jo, at folk kan flyve ud med raketter og alt muligt. Og allerede, han havde også en anden plan, han ville også have bygget en tunnel til Sverige. Han nåede aldrig til længere end at bygge bordet, som var lavet som sådan en snodet draghale. Nu sidder den bare som et tårn over på Børsen.